velvet black cigarette. Start this day like all the rest. First thing in the morning that I do. Hos Nordtryk har vi vores egen prepress-afdeling. Vi kalder det for sætteriet. Her modtager vi færdige filer, og vi kan lave dit satsarbejde fra bunden eller hjælpe dig med finesser i dit eget arbejde. Sætteriet er bemandet fra klokken 6 til halv 5. I samme periode kan du besøge vores printshop, som laver alle former for kopier og print. Vi laver digitale visitkort, brochurer og hæfter i små oplag. Og her kan du købe lækre og utraditionelle konvolutter i præcis de mængder, du har brug for. Vi kan også printe i store formater, som bruges til at producere plakater og bannere til et hvert formål. I vores trykkeri har vi moderne trykmaskiner, som trykker fra 1 til 5 farver, alt efter hvad jobbet kræver. På maskinerne kan vi trykke med vandlak eller maskinlak. Her fremstiller vi alt lige fra visitkort til brevpapir, flyers samt mapper. Det er her vi trykker de store oplag, både brochurer og blade. På de flotte gamle sorte maskiner laves perforeringer, bukkestreger, numre, checkkodning og udstansninger af alle slags. Vi har mange sjove og specielle standseforme og 150 forskellige forme til mapper. Vores eget bogbinderi klarer de fleste opgaver. Vi skærer, limer i blokke, huller, hæfter, optager, falser og samlehæfter. På den måde slipper vi for at bruge tid på at sende opgaver til bogbindere rundt om i landet. Og så sender vi efter kundernes ønske, gerne med kundernes egne forsendelsespapirer, og sender dagligt med post og fragtmand. Nordtryk råder over et stort og varieret papirlager, så der er mulighed for at komme hurtigt i gang med en produktion. Vi kan også tilbyde at opbevare tryksager på vores lager under de rigtige forhold. Kunderne kan trække på lageret efterhånden, som der er brug for det. Vi er Svanemærket og ISO 14001 certificeret, og vort kvalitetsstyringssystem er baseret på kravene i ISO 9001. Og så er vores medarbejdere naturligvis veluddannede og rigtige håndværkere, som sætter en ære i at løse selv de vanskeligste opgaver. Vi trykker fra 5 morgen til 24 aften alle ugens dage. Og husk, vi lukker aldrig telefonerne. 98 42 49 66 er døgnåben.